om familien Ekdal og familien Ekdal i forhold til familien Werle. Og det første akt foregår hos familien Werle, hvor vi møder grosseren, som er rig og stor og mægtig. Så ser man den gamle Ekdal, og så ser man så Hjalmar Ekdal. Så kommer det frem gennem første akten, at den gamle Ekdal og grosser Werle har været kompagnoner engang, og så er der sket et eller andet. Så den gamle Ekdal er kommet i fængsel, og derved er hele familien Ekdal kommet i en social derut. Spiller jeg så løjtnant Ekdal, eller det, som rollen hedder, gamle Ekdal. Der er ingen tvivl om, og det gik også op for mig til læseprøven, at det her er jo faktisk et portræt af Ibsens far. Ibsens egen far var altså styrtende rig, meget rig oprindeligt. Han havde skibe og brændevinsbrænderi i Skien, og han går fallit, mister alle sine penge på en stus, så blev familien jo stødt ud. Og det var en social skam. Ibsen blev, hvad man kalder i dag, mobbet. For det er klart, at pludselig så havde de ingenting, og han blev mobbet i skolen og mobbet overalt. Og det var en stor bitterhed. Så det var det, som var udgangspunktet for hans forfatterskab. Den ydmygelse, den skam, den sociale udstødelse, det er noget, han skriver på resten af sit liv. Og det er klart, så har han jo et vågent øje for alt, hvad der ligger af hykleriske ting. Og det er det, han afdækker. I levende live slog han jo hånden af sin far. Efter han forlod Skien, hans hjemby, så kom han aldrig mere og så aldrig sin far mere. Og selv i 1877, hvor faren skriver et brev til ham, det er altså som min tipoldefar, vi har stadigvæk brev i familien, der skriver han et brev som en håndsrækning til sønnen. Og det svarer Ibsen ikke engang på. Så dør faren et halvt år efter, og så kan man så sige, at i Vilanden, der når han at række en forsonende hånd ud i virkeligheden til den far, som han ikke formåede at gøre i live. Og det synes jeg, ja, så giver det en vis forpligtelse at skulle spille det, synes jeg. Og man kan sige, at måske er hele hans forfatterskab en måde at forsone sig på med livet og med sin far. Og det er jo aldrig dårligt, når der kommer kunst ud af det, som en masse mennesker kan glæde sig over. Det er virkelig altså et lille mesterværk. Vilanden, det er det altså. Og samtidig er der så meget humor, som jo altså er blandt folk og i familier, og også ufrivillig. Den måde, vi ligesom finder ud af at leve med hinanden på, kan være vanvittigt komisk, altså når man ser på det udefra.